Hvad synes du, der er fedt ved at gå til Jumping Fitness? Der er bare en masse god energi og super god stemning, og der er fuld power på, og så er der gode folk, man hopper med, og man møder fra gang til gang og sådan ting. Så det, jeg synes, det er super sjovt. Hvad er det fede ved Jumping Fitness? Energien. Energien, den smitter bare på hele holdet igennem.